velkommen til min video. I dag så skal vi snakke om drømme. Jeg drømmer selv om at blive naturfotograf. Jeg ved godt, det kan være hårdt arbejde, og nogle billeder skal man vente på i timevis. Hvad laver du? Jamen, jeg ligger bare hernede. Har du tænkt dig at ligge der hele dagen? Nej. Altså, jeg tænkte måske, jeg kunne komme ud, og så... Altså, kunne vi måske prøve at snakke lidt om mit job eller mit arbejde? Kan du vente? Jeg er lige i gang med noget. Kan du ikke vente med det til senere? Nej. Nå. Må jeg komme ud? Okay, så kom ud. Okay. Kan jeg ikke ligge der? Nej. Okay. Forstyrrer. Okay, tak. Og jeg lå ellers meget godt. Nå, Marco, du har støvsuget. Det var jeg glad for. Ej, hvor fint. Mm-hmm. Må jeg sidde her? Ja. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Agnes. Nå, det hedder min datter også. Hvad hedder du? Jeg hedder Sofie. Jeg er begyndt at snakke om, hvad man drømmer om. Og hvad drømmer du om? Jeg drømmer om at blive fotograf og starte mit eget rollespilshold. Okay, det har du simpelthen allerede en plan for. Hvad for en slags fotograf? Naturfotograf. Nå, men hvad var din største drøm, da du var lille? Altså, sådan, nu vil du gerne være fotograf. Og jeg tror, jeg sådan, mine forældre de var advokater. Og det synes jeg sådan, var ret sejt og spændende. Så det tror jeg egentlig også godt, jeg ville være. Men så da jeg var 13 år, lige lidt ældre end dig, så mødte jeg en filmproducent, som stod og skulle til at lave en film, hvor han skulle bruge en pige på min alder. Og så tænkte jeg, altså det siger man jo ikke nej til. Hvorfor vil du lige gerne være skuespiller? Ja, hvorfor vil man det? Måske fordi det er sådan, man får lov til at lave noget, som man ser inde i fjernsynet, eller som man ser op på det store lærred, eller... Laver du ikke også nogle gange sådan noget teater, eller klæder ud som prinsesse, eller sådan et eller andet? Ja, jeg går til rollespil, hvor jeg er den her figur. Okay. Og, det går du simpelthen til? Ja. En gang om ugen? Ja, om onsdagen, og det er rigtig, rigtig sjovt, fordi så får man lov til at være en anden. Hvad er der ulemper ved at være skuespiller? Der er nogle ulemper. Altså, jeg blev skuespiller meget tidligt. Og så lige pludselig så blev jeg også sådan kendt. Det vil sige, når jeg gik på gaden, så var der lige pludselig folk, der kendte mig. Og det var lige sådan i de der år, hvor man sådan skulle til at finde ud af, sådan, hvem er jeg? Og så synes jeg nogle gange, at det sådan var lidt mærkeligt måske, at man samtidig med, at man var i den der proces, men man lige skulle finde sin plads her i verden, at man så samtidig også var sådan en, folk kendte på gaden. Var det så svært for dig dengang? Selvfølgelig var der nogle ting, der var svært, men jeg synes egentlig, at det gik meget godt. Men jeg tror, der godt kunne være mange piger eller mange børn, som sådan bliver kastet ind i en filmverden. Og så lige så skal man bare tilbage til skolen, hvor der ikke er nogen, der synes, man er speciel. Og det tror jeg, der er mange, der måske sådan godt kan have lidt svært ved. Men nu er det blevet tid til at sige tak for i dag. Men jeg vil jo gerne lige nå at fortælle dig lidt om mit næste projekt på mit job. Jamen, det kan blive en anden gang. Okay, så hvis jeg skal fortælle, så kommer jeg bare og ligger under din seng igen, så kan du snakke. Du kan bare ligge den under sengen igen. Nu? Ja. Okay, godt. Jamen, tak for i dag. Tak fordi I så meget. Hej hej.